Velkommen til MarketTimer.dk Det her det er en lille video, hvor jeg vil prøve at vise lidt om, hvad det er jeg gør, når jeg sidder og kigger på et chart, når jeg sidder og daytrader. Det vi sidder og kigger på lige nu, det er vores DAX, og jeg vil prøve at vise jer, hvordan meget af det jeg gør, det gør jeg helt uden indikatorer på. Så jeg har slettet mine indikatorer. Det er ikke fordi, jeg kan stadigvæk godt bruge dem sådan, som lidt understøtning til, til nogle ting, men jeg vil prøve at vise jer nogle, nogle ganske effektive øh, metoder, eller i hvert fald en ganske effektiv metode her, øh, som der faktisk kan tjene penge på i, i de fleste markeder næsten hver dag. Det er rigtig, rigtig tit, jeg ser et setup som lige præcis det her. Øh, det er ganske simpelt. Man bruger det, man kalder price action. Og øh, lige nu, da jeg sad og handlede det, der, der havde jeg øh, mit 1 mit minut chart åben over, men i princippet er det bare et 5-minutters chart, jeg sidder og kigger på øh, som hovedregel. Det, der sker, det er, at vi har en øh, et DAX, som jeg har siddet og kigget på, og det har bevæget sig opad i en øh, godt nok en opadgående kanal, men sådan en, en meget svag øh, stigende trend. Og det, der er væsentligt, når man sidder og, kigger på price action, det er at finde ud af, enten er vi i et range-bound marked, altså det vil sige, at vi i sådan et, et marked, der kører zigzag sideværds øh, mellem, mellem to næsten ens punkter. Det kunne man godt argumentere for, at vi muligvis var lidt her. Eller er vi i et trending marked? Og det vil sige, at vi skal dele op, om vi er i et sideværds range-bound, eller om vi er i et trendende enten op eller ned. Det er den ene ting, vi skal tage stilling til. Men vi skal også tage stilling til, om det så er en, en bred trendkanal eller en smal trendkanal. Fordi det er også ret afgørende for, hvilke metoder vi så øh, skal vælge til, til netop den metode, som, øh, eller det, det marked, vi sidder og kigger på. Så det vil sige, at jeg sad og kiggede på et marked her, der var i et smalt Øh, meget, meget smalt øh, og svagt trendende marked. Og det er ikke sådan det helt optimale at sidde og handle i, fordi øh, nu er det her det er et 5 minutters chart, og det kan godt øh, gå rigtig langsomt, og man kan godt miste tålmodigheden. Jeg skal lige sige lige nu, der er det lige min, øh, min demo-konto, vi sidder på, øh, hvis ikke jeg har sagt det, men det er fordi, jeg er gået ud af den rigtige handel. Så skal jeg nok lige fortælle jer hvorfor. Det, der så sker, det er, at øh, vi er i det her øh, ganske svagt stigende marked så får vi en meget kraftig bar opad. Og det jeg prøver så vidt muligt på, det er at lade være med at blive grebet af, af hvad skal man sige, excitement her, og bare prøve at jage en trend. Selvfølgelig kunne jeg godt have jagtet den her med en lille indsats, og set hvor den kørte hen, men tit så er det noget med, at så får man jagtet noget, og så får man købt lige på toppen, og så vender det om, og man taber en masse penge. Det er i hvert fald min erfaring. Så det jeg sad, da jeg kunne se at den her trend, den blev ved med at køre opad, det er, at jeg siger at jeg ved, at sådan nogle her kommer som regel ikke til at køre for evigt. Så jeg sidder og venter på, at vi får et retracement. Og øh, i det her tilfælde, der kom den jo efter 20-25 minutter, og øh, vi fik den første bar, vi fik den næste bar, vi fik den, den tredje bar her, og jeg sidder og, og siger, jamen, jamen jeg regner med, at når vi har så kraftig en opadgående trend her, så det er køberne er stærke. Altså vi har øh, de første tre bars i denne her, hvis vi lige prøver at tegne ind, de er øh, meget, meget stærke. Det vil sige, at de, de starter hernede, slutter heroppe. Der er næsten ikke nogen væge på toppen af dem. Så vi har altså tre rigtig gode bars. Og så får vi en, der ikke er så, så højgrøn, og hvor der er lidt mere væge herover, hvor den begynder at være lidt tvivlsom. Og så får vi en her, der begynder at falde. Og så er jeg rigtig opmærksom og sidder og tænker, nu skal jeg være vågen. Det er så her, jeg bruger lidt mit 1 minut chart til, til fine justering af den her timing, men det kan vi lige tage og kigge om lidt. Så får vi øh, nogle bars, der falder tilbage. Og noget af det, jeg også gør her, det er ikke fordi, jeg forholder mig sådan fuldstændig heldigt øh, til det, men jeg kan godt lige finde på lige at smide en øh, Fibonacci på her fik jeg tegnet. Ja, den blev vist nogenlunde præcis. Og så se, helst skal det her retracement, det skal helst ikke falde meget længere ned end til den her 38.2 linje. Øhm, og det passer egentlig meget godt. Den kommer herned omkring, og jeg kan begynde at se øh, ved de her røde bars, at øh, de er øh, selvfølgelig, kan jeg ikke, om man kan sige stærke, men røde er de da i hvert fald, men de er ikke lige så stærke som de grønne, der kører det, der kørte opad. Så kommer der en meget svag en, der kommer en meget svag en, som er grøn, og så lægger jeg mit øh, entry ind her, og jeg tror, den hed noget med 12.294, eller noget i den stil. Fordi det, som jeg tænker nu, det som jeg sidder og, og, og siger, det er, at vi, vi har et brud på det, vi har set hidtil, noget meget, meget stærkt, der kommer her vi har et retracement, så ved jeg, at der i rigtig mange tilfælde kommer et nyt ben opad, som jeg godt vil sidde og handle på. Øhm, og, og det gjorde der også. Den steg op her. Jeg tjente øh, lidt penge lige til en start. Det er altid rart lige at være i, i plus øh, på starten her. Og det kan være, at jeg lige skal prøve at hive min, mit et minuts chart op her, så I kan se, hvad jeg også sad og kiggede på her fordi der har vi det her retracement her, og faktisk kommer det lige tilbage til en tidligere top og hviler på her, så der kan man godt fintune lidt, og ellers så kan vi se, så begynder den at lave stigende toppe, stigende bunde. Jeg tror oven i købet, jeg sad og fik tegnet en triangel ind her. Lad os lige prøve at kigge på den. Sådan en her, som den brød, faldt tilbage på, fik skub opad, og så var jeg nogenlunde sikker på, at nu, nu, skal vi køre et godt stykke tid her. Nu skal vi lige have fundet den igen. Væs vores for 5 minutter. Øhm, det var lige her omkring, jeg gik ind i den, og så sad jeg fra de her 2, 94, 95 stykker. Øhm, sad lige og ventede en 20-25 minutter, hvor alting gik, gik sidelæns. Jeg havde lagt min stop loss ned under bunden her, det vil sige ned i en 5 og stykker. Øhm, og så begyndte den ellers bare at lave en tur op, videre opad, og så skal det lige siges, at så gik jeg faktisk ud af den, og det var ikke fordi jeg ikke troede at den skulle videre opad, øhm, men jeg havde en okay position i den, og jeg havde et Skype møde der skulle holdes, og jeg må bare erkende, at jeg er ikke god til at sidde og være koncentreret om at snakke med folk i telefonen samtidig med at jeg snakker eller samtidig med at jeg skal trade. Det er jeg ikke skarp til. Jeg havde selvfølgelig lagt mit stop-loss ind, og der var også et trailing stop-loss på det, men jeg kan godt lide at sidde og være fokuseret på min handel når, når jeg er der. Så jeg gik rent faktisk ud af den lige her, da jeg tænkte, den bliver afvist lige ved den her tidligere top, så lad mig gå ud og tage den gevinst, jeg nu har. Jeg tror, jeg tog en 15-18 point, hvilket var, var aldeles glimrende. Men havde jeg nu bare siddet og skulle koncentrere mig om at trade, så var jeg blevet i handelen. Og hvor længe var jeg så blevet i handelen? Jamen, det, det, er jo selvfølgelig altid svært at sige. Men indtil videre i hvert fald, jeg var gået ind i 2,95. Jeg var formentlig ikke gået ud endnu. Og pt. er vi i 3,41. Så det vil sige, her er der en 5,46 point. 47 point tjent øh, hen over en her fra kl. 11.40 og så en, en halvanden times tid frem alt efter hvad man sætter per point. Sætter man en, en 50 og per point, jamen så er der et par gode 1000 kroner til at gå til weekend på her. Er man på, på 500 øh, kroner per point, jamen så er det 20.000 man har tjent. Er det en, en 500 per point, så, så, er det, så er det 200 kroner man har tjent. Så, så det, er, det er helt afhængigt af ens øh, risikotolerance og hvor meget man synes. Jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det i videoerne før, men jeg plejer at anbefale, at det man sætter per point ikke overstiger mere end en promille af det, man har på sin konto. Det vil sige, at hvis man har 10.000 kroner stående på kontoen, så skal man altså ikke gå ind med ret meget mere end 10 kroner per point. Fordi hvis det pludselig bevæger sig 10 point i den forkerte retning, så har man tabt 100 kroner. Det er 1 procent af en samlet konto. Så kan man måske have stop loss, der ligger en 15-20 point nede. Men det er bare for, at man kan holde følelserne nogenlunde i skak. På, på når man sidder og handler, så man ikke tager for dårlige og for, for hastede beslutninger. Så det der er her, det er, at nu har vi fået det her ben op. På et eller andet tidspunkt kommer der et et retracement, og det skal man selvfølgelig vurdere. Der kan man bruge nogle indikatorer, eller hvad man vil til at, at vurdere det med. Øhm, det jeg personligt gør, det er, at jeg rykker mit stop-loss med opad, sådan at vi siger, øh, især når der kommer nogle af de her meget lange øh, candles her, jamen så kan jeg godt finde på at lægge mit, mit stop-loss her, for eksempel, og sige, at der kan jeg godt overleve et et retracement tilbage til her, før den så fortsætter opad. Til dem af der har hørt øh, vores foredrag med Tom Hårgård, og også hans webinar, så siger Tom jo netop, at hver gang vi så får det her retracement, så er det med at forøge positionen, så man bare tjener mere og mere og mere hele vejen opad. Og det kan også være en rigtig god idé. Men på et eller andet tidspunkt skal man formentlig ud af handelen, øh, og, og det skal man så vurdere, hvad, hvad er det, jeg gør det på? Går jeg efter at hente 50 point? på sådan en handel her, så kan jeg lægge til hele vejen op, indtil jeg når mit price target på 50 point. Der er rigtig, rigtig mange måder at vurdere, hvornår man vil ud af en handel. Det skal jeg også nok lave nogle flere videoer på undervejs. Men jeg synes lige, jeg vil prøve at vise jer noget, som er meget, meget simpelt, og som de fleste af jer kan komme i gang med at gøre relativt hurtigt. Nemlig når der sker et kraftigt trendskifte, enten i den ene eller den anden retning, vent på et retracement nedad her, når det er et, et bull break, eller hvis det er et bear break nedad, så venter vi på et, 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 bull retracement, altså en lille smule opad, før vi så prøver at spotte et område, hvor vi siger, jamen her ser det faktisk ud, som om sælgerne begynder at, at være i undertal igen, køberne kommer på banen og så hopper til. Og så er det altså med at have lidt tålmodighed. Det her kan man selvfølgelig også lave på et- 1-2 minutters charts, man kan lave det på time charts osv. Jeg plejer at lave det på, på 5 minutters charts, sådan mine, min store analyser. Og så er det altså med at have tålmodigheden til at sidde den her ud og sidde og sige, jamen jeg hopper ikke ud, bare fordi, at, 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 der lige kommer en lille smule bølgegang. I skal altid huske, og, det skal I simpelthen have skrevet med store tatoverede bogstaver ned i jeres arm, at I kommer aldrig nogensinde til hele tiden at komme ind i bund og ud på toppen. Det kan ikke lade sig gøre altid at gøre det. Så hvis jeg for eksempel sætter mit stop loss her, og vi bryder ned igen, så kan jeg godt sidde og ærge mig over, at jeg ikke gik ud, da den var på toppen. Det er meget fint, men jeg ved bare, at jeg nærmest aldrig fanger den lige på toppen. Det kan selvfølgelig ske enkelte gange, men det kunne være, at jeg lige overlevede i handen netop, fordi jeg havde sat mit stop loss hernede, og så steg den herfra 200 point mere, og så kunne jeg sidde og ærge mig over, at jeg var gået ud i, i, i 3,55. Så lad være med at være alt for tætte med at stoppe loss, fordi I siger, at jeg vil bare beskytte en hver investering, øh, eller en hver gevinst, jeg, jeg har lavet. Lad, lad markedet få en lille smule rum til at arbejde i. Lige et ekstra lille fif, man kan bruge her, det er inde under studies i ETX, som jeg bruger her, der har vi det, der hedder Average True Range kan vi lige køre den lidt ned, for eksempel 10 perioder, den fortæller noget om, hvad den gennemsnitlige bevægelse per bar har været de sidste 10 gange 5 minutter, altså de sidste 50 minutter, hvad har den gennemsnitlige bar bevæget sig enten op eller ned. <tøk> og lige pt, der ligger vi altså på de her 9,31, og øh, den ved jeg rigtig mange, der bruger som sådan en, en indikator, der hedder, jamen, hvad har vi af højdepunkt her? Vi har 3,53. Så kan man så tage sit ATR, sit niveau hernede, og så siger, hvor meget bevæger øh, indekset sig i gennemsnit per 5 minutter, og så gange det med halvanden eller med to eller, øh, eller med 3 for den sags skyld. Hvis vi ganger det her med 3, så er vi i cirka 28. Vi havde en top heroppe på øh, 53, det vil sige, så er vi nede i 25. Så ligger vi et stop loss hernede, der hedder i hernede i 25, eller vi kan sætte til 30, eller hvor vi vil. Men... Det at bruge ens øh, ATR her som en mulig øh, måde at finde ud af, hvor langt nede skal jeg sætte mit, øh, mit stop loss, gør også, at vi ikke bliver stoppet ud for tit. Fordi er vi nu i et marked, hvor, hvor vi kan lige prøve at scrolle lidt tilbage her. En gang. så har vi, lad os sige det var i sådan et marked her, nu ved jeg godt det er uden for almindelig åbningstid, men lad os sige det var sådan et marked, det kan man sjældent engang imellem se, at man nærmest kører helt sidelæns, jamen der har vi altså en ATR på 1,9 cirka, det vil sige at markedet bevæger sig 1,9 på ingen cirka hver femte minut, Jamen, så giver det jo ikke meget mening at lægge sit stop loss 50 point under, fordi der vil være alt for stor sandsynlighed, altså vi, vi, kunne, vi, kunne, bevæge os en masse inden for det her område, der kunne vi rykke vores stop loss meget, meget tættere på, og så sige, jamen, så ligger det bare 6 point under for eksempel. Og omvendt, hvis vi havde bestemt os for, at vores stop loss skulle altid være 6 point, jamen når vi så pludselig ryger i et marked, hvor vi på over et kvarter 20 minutter ryger fra 2,43 og op i 312, Øh, Men det er som altså bevægelse på en, på en 60-70 point, så nytter det jo ikke noget at sætte sin stop loss 6 point under, fordi så, får man ikke, så bliver man stoppet ud af retracement, og så får man ikke hele opturen med. Så det er bare en, sådan en, en, lille, en lille ekstra ting. Den her ATR, øh, jeg ved også at inde på, min, øh, inde på min hjemmeside under undervisning, der er der en video, der hedder Stop Loss øh, med ATR, eller ATR Stop Loss, eller hvad den hedder, noget i den stil. Og der kan I se, at det har beskrevet meget mere, både hvordan ATR bliver regnet ud, øh, og så videre. Men den kan man altså både bruge på day -trading niveau og man kan så sandelig også bruge den på øh, dags- og uge- og månedscharts. Så I kan se, øh, i teorien er vi stadigvæk inde i den her. Jeg er så desværre ikke med, fordi at jeg øh, skulle have en, en, en Skype-samtale her, men øh, havde jeg siddet foran en skærm, så ville jeg formentlig have været inde stadigvæk, og stille og roligt, som markedet bevæger sig opad, ville jeg have rykket mit stop loss med. Det var alt for nu. Jeg skal nok komme med flere små FIF og metoder til, hvordan jeg bruger price action og en gang imellem nogle indikatorer til at sidde og, og hente nogle ganske gode point langt de fleste dage på markedet. Rigtig god investeringslyst derude.